Kim Elgaard lægger den frem. Balois til Vinicius, men dejlig mulighed og et lige så dejligt spark. Dominic Vinicius med sit første mål i en lille håndfuld kampe. Og Vejle tager en lynføring, hvor kritikken har lydt allerhøjst, er det nu fansene, man tydeligt kan høre, i jubel. En klassekasse, simpelthen. Så smukt. Nu har vi talt om, at relationerne ikke sidder helt i skabet. Det gør de altså her hele vejen. Dødboldskonge i Vendsyssel. Det ligger også fint. Bajsa bliver udfordret. Han kommer skidt ud. Rune Frandsen bliver reddet på stregen. Opfølger Jens Christian Sørensen. Endnu en redning. Dalgaard op på tribunen. Vitterligt på tribunetaget. Og på fart er det ikke helt fair. Sjo spiller sig virkelig stort op lige nu. Balois. Prøver den fremragende afsted. Overliggeren tager fra for Davila Balois. Der afslutter første halvleje ved at give Vendsyssel noget forhold sig til. Ved at give dem et advarselssignal, der er til at forstå. Sjov bliver træk karakter i slutningen af første. Overby dirigeret overbærst mod Okosun. Lovende angreb. Og Leonzo. Men Patrick Rasmussen er alene i front. Han får hjælp af Rune Frandsen, der totalt mistimer sit indgreb. Patrick Rasmussen løfter den forbi mål. Og de nu slår ryster på hovedet. Jeg vil gerne have haft et straffespark, Patrick Rasmussen her. Sløjt af Frandsen. Det er ikke et tophold værdigt. De holder vel i hver andre? Ja, han er uslået. Sørensen sætter den godt ind mod Okosun. Panik, og den sniger sig i mål via panden på Okosun til allersidst. Så lykkedes det. For Okosun. Den er jo designet på Okosun. Sørensens chipindlæg. Kommer svævende her. Jeg tror, den rammer bagskøjten på Bjarke.